Velkommen til Spilnyhederne. I dag der er der en masse gode emner på programmet. Det handler blandt andet lidt om Nintendo, lidt om Total War, lidt om PUBG og Skyrim ikke mindst. Og alle de her emner her, dem kommer vi ind på om et øjeblik i selskab med Anders Friis. Hej Anders. Hej Thomas. Godt nok, der var hul igennem til det mørke i Jylland. Ja, det er der altid. Nu skal vi jo til et spil, som jeg faktisk har brugt lidt for mange timer på, men det foregik mest på PC og på Xbox, så vidt jeg husker. Og det var altså PUBG dengang. Jeg synes, det var rigtig fedt, men der er stadigvæk liv i det, bare på en anden platform. Ja, lige præcis. Altså, vi har jo snakket meget om, at PUBG har været ved at dø ud og så videre, og så så jeg lige pludselig den her opgørelse her, at det simpelthen er det bedst sælgende spil på mobil overhovedet. Det har simpelthen solgt for i maj måned alene, hold nu godt fast, 226 millioner US dollars på verdensplan. På de mobile platforme. Men hvad skyldes det opsving? Jamen, jeg tror simpelthen, de har lykkedes med at få lavet nok nærmest det eneste til, hvad kan man sige, til mobile platform, hvor Battle Royale-genren er kommet rigtig populær, eller godt over, kan man sige. Det fungerer faktisk okay på mobilen. Og det tror jeg simpelthen, de har omfavnet rigtig, rigtig godt. Det undrer mig simpelthen, at Fortnite ikke har fanget det her overhovedet. Og det er PUBG, der stadigvæk sidder på det her, og jeg vil også tro, hvad går der et halvt år, så sidder Fortnite sikkert også på den, ikke? Men jeg synes stadigvæk, det er interessant, at PUBG hænger i med kløerne der. Og noget andet, der så måske lige i den forbindelse også kan nævnes, det er vores danske flagskib, gode gamle Subway Surfers. Det var ikke engang top 10 længere. Det var jo engang, det var den verdens mest solgte mobilspil. Så, men ikke længere. Ej, det er ellers... prøv at høre, de har også haft en fantastisk tid, så må ikke også, de arbejder på noget nyt derinde, der lige om lidt kan komme ind og få en top 10-placering. Men i hvert fald er PUBG altså øverst på listen, og jeg tænker også, det er fordi, de har lavet forskellige initiativer omkring e-sportsturneringer med PUBG, der lige præcis foregår på mobile enhed. Så må ikke også, at det har hjulpet dem lidt på vej. Anders Friis, nu skal vi til Nintendo, og det er jo nogen, vi normalt taler om, når vi taler om, hvor fantastiske de er til at lave spillekonsoller, der på mange måder er nye og banebrydende, og at de er meget familievenlige, de har nogle gode spil osv. osv. Men der er altså også nogle skandaler omkring dem, og det her det er vel en af dem. Ja, det må man sige. Altså, og skandalen er jo den måde, de simpelthen har håndteret det her persondatalækage på. Det skete i april, lige pludselig begyndte der folk at rapportere om, at der var alle mulige mærkelige, der er logget ind på deres Nintendo-account. Jeg var faktisk en af dem, hvor jeg får sådan et mail to gange i løbet af natten, at først bliver der logget ind i Sydamerika, så bliver der logget ind i Asien, og så ved man jo godt, den er gal, ikke? Nintendo har intet sagt. Det er bare sådan en autonotifikation, der er nogen, der har været inde på din konto. De har ikke skrevet ud til mig om, hvad der er blevet lækket. I første omgang så skrev de, at det var 160.000, der var ramt. Eller i første omgang sagde de slet ikke noget, så var det 160.000. Nu er det så lige pludselig 300.000, der er ramt, og man har som ramt, altså berørt af det her, ikke fået en skid at vide af Nintendo. Og udover at det selvfølgelig er for dårligt, så er det rent faktisk også ulovligt. Hvis der har været et lækage, så skal de simpelthen skrive det ud til de berørte, og det har de ikke gjort. Det er simpelthen, altså det skal de bare få styr på, så stor en virksomhed, altså for pokkerne. Og man vil vel gerne, som ramt i det her, have noget indsigt i, hvad er det lige præcis, at jeg kan blive ramt af? Fordi ja, hvis ikke engang man har fået det at vide, det står vel også ret højt på listen. Ja, og man tænker også, ved de det overhovedet? Altså også det der, når de starter med at sige ingenting, så er det 160, så er det 300, ved de overhovedet, hvor stort omfanget er af det her? Og det kan man jo ikke. Jeg husker på et tidspunkt en, hvad skal vi kalde det, pandemi, der brød løs i, lad os bare sige Kina, hvor det var, at det også var sådan lidt, der er jo 100 mennesker, der er ramt, det er ikke rigtig noget særligt. Altså, ikke at sammenligne med det her, men altså, den her uvished omkring det, den er da uholdbar i hvert fald. Ja, det er i hvert fald ikke noget, der højner troværdighed. Nej. Og nu skal vi til noget andet, som forhåbentlig er endnu mere troværdigt. Det er nemlig historien om Skyrim. Der var en, der, mens vi sendte det her live, skrev i chatten, er der overhovedet nogen nyheder om Skyrim mere? Fordi det er jo altså et spil, der er sådan cirka 9 år gammelt. Men det kan der faktisk godt være, og dem har Anders fri styr på. Ja, jamen jeg har simpelthen fundet en video, som jeg synes var så fed, at igen så er det jo det her med brugerdedikation, og det her med at gå ind i noget, hvor man lægger meget fritid osv. Og det er jo noget, det modder kan. Og der er simpelthen en gut, der har været inde og lavet så mange mods, eller sat så mange mods på sit Skyrim, at det er mere end 300 mods, og lige pludselig så er grafikken altså også brød. Og igen, altså, Skyrim
grafikken den halter selvfølgelig, det er et 9 år gammelt spil, men indholdet er jo stadigvæk fedt. Så hvis man kan peppe det lidt op der, så synes jeg da, at man skal prøve at gå ind og kigge på det og hente nogle mods ned, og så kan man faktisk få en god spiloplevelse igen med Skyrim. En god spiller med Skyrim, som man siger. Ja, er det dragerne, du tænker på, Thomas? Lige præcis. Ja. Ej, hvad hedder det? Det kunne godt være, man har lyst til at give sig tilbage til det her fantastiske eventyr. Der var i hvert fald mange timers spilletid i det. Og noget, som jeg ved, du har brugt mange timer på, det er jo Total War. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Og du elsker tilbud? Ja, jeg elsker tilbud. Kan det blive meget bedre, når så der bundlet, de simpelthen kører i den her uge rabat på Total War-serien helt op til 75%. Så hvis man mangler noget at give sig til i weekenden, så kan jeg da anbefale, at man prøver at gå i kast med den serie, hvis der er nogle af dem, man mangler at have spillet. Og det var altså dagens anbefaling herfra, spilnyhederne. Og så er noget, som er et rygte. Og rygter kan vi jo godt lide, specielt hvis det er om store interessante emner, og det er det her. Fordi at efter sigende, så skulle der være et Far Cry 6 på vej, og det skulle altså være landet hos os i marts 21. Ja, og det skal faktisk blive annonceret i løbet af næste måned. Altså igen, det er et rygte, og det stammer fra vores danske konkurrent Gamerector, der faktisk har fundet ud af det her, så jeg ved ikke, hvor meget man nu skal tage det for gode varer, men det kan man, de plejer at være okay derovre, det gør de. Så jeg tror egentlig godt, man kan tage det for gode varer, og vi havde jo snakket om for et stykke tid siden, at Ubisoft, de har jo annonceret, at der kommer 5 AAA-titler, og vi har sat navn på 4 af dem, og vi manglede en 5. Så det kunne godt være, at Far Cry 6 kommer ind 2021, eller måske endda samtidig med de nye konsoller. Hvem ved? Det er i hvert fald vigtigt at følge med i, hvad Ubisoft de annoncerer her i løbet af sommer i næste måned på deres event. Og her der kunne det jo være interessant også at høre om I derude. I synes, at det er et spil, der er værd at se frem til, og hvad jeres oplevelse af det hele taget med Far Cry. Jeg synes, at der har været en rigtig god udvikling i Far Cry gennem tiden. Det må man sige. Mm. Anders Friis, et andet sted, hvor jeg rent faktisk jeg synes, at udviklingen måske har været gået lidt i stå. Jeg ved godt, at det er bevæget sig ud på tynd is, fordi der er nogen, der mener, at det er det bedste, der er sket i jordkloden, det her. Det er nemlig Destiny 2. Er der stadigvæk liv i det? Ja, åbenbart. I hvert fald Bungie, som er udvikleren på det, de forsøger i hvert fald at holde liv i det ved at komme med nye opdateringer og nyt indhold, og det næste, det kommer her i løbet af september, og det hedder Beyond Light, og det er som sagt til Destiny 2. Og altså, jeg må bare indrømme, jeg har ikke hoppet på den bølge, jeg aner ikke en kæft om det spil, for at sige det helt ærligt, men jeg ved, det har en dedikeret fanbase, og jamen, altså, vi skal jo have farven bredt, så derfor tog jeg det med her i dag, og så om ikke andet, så kan det være, at vi kan blive nævnt i GG Horsens, fordi vi har nævnt det. Det er jo sådan, at det er som tøjt, GG Horsens, han er jo simpelthen en af frontløberne i de danske Guardians, som jo er et Ja, ved du hvad, han er en god ambassadør for det. De laver også en podcast, hvor det handler om Destiny, så der er helt klart en fanskar, som er meget, meget dedikeret til det her. Og jeg må også sige, at sådan helt overordnet set, så er det jo et fedt spil, men som det er med så meget andet, så mister man fokus, så ryger man videre til noget andet. Og der må jeg sige, at der er altså en af dem, der røger videre til noget andet. Men det kunne da være, at man skulle ryge tilbage, nu når der kommer endnu mere indhold til spillet. Så har vi det jo sådan, så at hver gang, at nyhederne her de slutter, jamen så gør vi lige opmærksom på en eller anden underlig simulator, vi er faldet over derude i den store spilverden. Og det er heller ikke anderledes i dag. Anders Friis, han har gennemtravlet spiluniverset og har endnu en simulator, du måske bør bruge din tid på. Ja, faktisk. For en gang skyld, så er det måske en af de lidt mere alvorlige simulatorer. Den har i hvert fald været meget anmelderrost, og den er også blevet taget godt imod af fans. Det er den serie, der hedder SnowRunner. Den startede i løbet med det, der hedder MudRunner for længe siden, og så kom der en SnowRunner her for nylig. Men det, der er nyheden i dag, det er jo, at der kommer nyt indhold til det, og derfor tænker jeg, så lad os nævne under dagens underlige simulator, fordi du kører rundt op i Alaska i en fucking lastbil og flytter ting i ødemarken deroppe. Altså i bund og grund, så er det jo en underlig simulator, men det er flot lavet, og det har en fanbase, så nu er det nævnt, og det er hermed givet videre til inspiration til andre. Og igen, der vil vi da meget gerne høre jer derude. Er I faldet over nogle underlige simulatorspil, hvor I tænkte, hvordan fanden kom de lige på det? Og hvordan fanden fik de lige lov til at bruge tid på det? Så kunne det være rigtig sjovt at høre fra jer, og det gør vi allerede, og vi skal nok tage dem med, når de kommer. Og det vil så ske i løbet af de kommende udsendelser. Anders Friis, tak fordi du har lyst til at være med igen. Selv tak. Og til vi ses næste gang, der må I have det super fedt. I må have det lige så fedt, som Nintendo havde det. Før den her lækage her, og der havde de det altså rigtig, rigtig fedt. Så fedt må I også have det til næste gang, vi ses.
Hej hej.